God aften, her er TV-avisens korte nyhedsoversigt. Sikkerhedsrådet har besluttet at sende yderligere 7.600 FN-soldater til Bosnien. Soldaterne skal have luftstøtte, og deres opgave bliver at beskytte 6 muslimske landsbyer, som i øjeblikket er belejret af serbere. Sikkerhedsrådet besluttede også at sende 300 amerikanske soldater til Makedonien. Det sker i et forsøg på at undgå, at konflikten i Bosnien spreder sig. Fredsforhandler Cyrus Vance siger nu, at den fredsplan for Bosnien, han i måneder har arbejdet for, må opgives. Serbere, kroater og muslimer forhandler nu om en opdeling af Bosnien i 3 etniske områder. Den tidligere såkaldte Vance Owen plan opererede med 12 etniske områder. Borgerkrigen i det tidligere Jugoslavien er et af de vigtige emner på EF-topmødet i København næste uge. Og her vil den franske præsident Mitterrand fremlægge et nyt forslag til en sikkerhedsordning for Europa. Der indføres visumtvang for flygtninge fra Bosnien fra på mandag, erfar TV-avisen. Regeringens 4 partier er enige om stramningen efter, at både Sverige og Tyskland har strammet reglerne. Indenrigsminister Birte Weiss afviser at afsløre eller kommentere de nye regler, der først vil blive offentliggjort på mandag. EF's miljøminister vil nu indføre skærpede regler for, hvor store mængder gasarter og udstødningspartikler personbilers benzin- og dieselmotorer må udspy. De nye regler skal have virkning for nye biler fra 96-97, og de ventes vedtaget på et møde sidst på måneden. Folketingets markedsudvalg. Thank you.